Vi er så ude på Øresund her, og jeg sejler på området, der hedder Lappen. Vi kan lige prøve at kigge på mine plotter her. Der kan vi se, hvor det er, vi befinder os henne. Og dem, der er kendt med pladsen, kan bedre følge med. Men lige præcis her har jeg konstateret, at der er sket rigtig store ændringer i havbunden. Vi har et lille mærke, hvor der står, at der skal være 5,9 meter vand her. De andre steder heroppe er der også blevet suget. Det er der faktisk i hele området. Men de største skader, jeg har set i dag, det er faktisk inde på den her højderyg, hvor vi tidligere har fisket rigtig godt med fladfisk. Så jeg prøver lige at zoome ind på den her, og så skifter vi lige billede, fordi så kan I bedre følge med på ekkoloddet, hvad det er, vi rent faktisk ser herude. Jeg kører lige lidt rundt om den lille højderyg herude, som sidste år var et helt fantastisk sted at fiske. Debatten har jo hele tiden drejet sig omkring disken, hvor man har ændret havbunden fra 7,5 meter og ned til 14 meter vand. Der er en lille smule udsving på ekkoloddet fra det her lidt halvfriske havvejr, vi har herude. Jeg vil lige prøve at se en gang her. Nogle af alle de niveauændringer, vi ser, det er rent faktisk fra sandsure, både tidligere og nu her. Jeg svinger lige lidt rundt og går sydover. Sådan der. Så får den lige lidt mere at leve af, så vi kan komme lidt hurtigt op på pladsen. Og I kan jo bare stille og roligt følge med på ekkoloddet og se, hvad der sker. Det var rent faktisk en stor del af efterårets fantastiske fiskeri foregik her på indersiden og oppe på selve den her højderyg. Vi kører stille og roligt derudad. Læg mærke til, at der her står, at der skal være omkring de der 6 meter vand. Så sker der noget på ekkoloddet her. Der begynder nogle af de her slæbesug at vise sig, men vi er slet ikke kommet til hvor det er rigtig slemt endnu. Vi kan se, at det bliver dybere og dybere, hvor det tværtimod skulle blive mere og mere grunt. Jeg svinger ind over selve midten af grunden her, og så holder vi sådan set bare kurs og ser, hvad der sker. 16 meter, kære venner. 16 meter. 16 meter. 14 meter. Så det er eftervirkningerne af sandsuren Lapis bedrift forleden nat, da den lå herude og pumpede. Sådan ser hele den her højderyg ud. Suget, totalt skilt ad. Lige nu ligger der formentlig rigtig mange fladfisk og nyder godt af alle de døde orm og snegle og muslinger hernede. Men om ganske få uger, så vil området her, det vil simpelthen ikke indeholde nogen som helst former for liv eller fiskeri efter fladfisk, fordi at bunden den er blevet suget helt væk herude. Det her, det er noget af det værste, jeg nogensinde har set. Da jeg så det her i morges, da jeg sejlede ind over grunden,
Der må jeg ærligt indrømme, at mit hjerte det sprang et slag over. Vi kan se, hvordan der simpelthen bare er suget dybt ned i havbunden. Ja. Så jeg kan kun opfordre, at alle småbådsfiskere, turbådsfiskere, at de skrider til handling over for det her. Alle småbådsfiskere, som har nyere elektronik, jeg vil opfordre jer til at gemme jeres dataer, logge dataerne, og så sende alt, hvad I overhovedet kan til klaus@fiskekortet.dk, så vi dels kan få lavet nogle nye søkort, der passer, fordi dybdekurverne, de passer altså ikke mere. Men samtidig så kan vi få lavet en total opmåling af kvadratmeterne, der er blevet suget, kontra dybderne, og på den måde kan vi rent faktisk tjekke, hvor store mængder grundstof, der er blevet udvundet. Ja, det er stadigvæk en del af området, hvor det ser aller værst ud. Det kommer igen 16 meter, kære venner. 16,3 meter. Det er jo slet ikke til at fatte det her. Så vi skal være velkommen til at se filmen flere gange. Fordi mangler man et lille gys, så skal man bare se på den her. Men det er sådan, at vores kære Naturstyrelse og vores kære Miljøminister synes, at vi skal forvalte det danske maritime havmiljø, i stedet for eksempel at suge sand i Køge Bugt eller andre steder, hvor det er bedst egnet, så vælger man rent faktisk at gå ud og grundstofudvinde på nogle af Øresunds absolut vigtigste fiskebanker. Det virker helt hul i hovedet. Og alle dem, der ikke ved, hvad det her det drejer sig om, så skal de tage og gå en tur ud i Gribskov, og så skal de forestille sig, at om natten kommer der en masse larmende maskiner, og næste dag så er skoven væk. Det er sådan set det, der er sket her. Hvis man fælder Gribskov, så er der jo heller ikke nogen rådyr eller grævlinge eller egern, der har lyst til at leve derude. Men skaderne på en havbund, der bliver grundstofudvundet, er 10 gange større, end den vil være i skoven. Det er triste billeder, kære venner, og derfor vil jeg ikke dvæle ved det her negative. Så nu vil jeg rette blikket ud mod sundet. Jeg har taget birkestang med, så nu vil jeg sejle ud og se, om ikke der skulle være en enkelt lille torsk. Så, yes. Jamen, det var så den første montage med det nye Garmin-kamera, som jeg er super tilfreds med. Jeg kan anbefale, som sagt, at I alle sammen, når I kommer